så bliver det søndag i uge 42. Og for mit vedkommende, så er efterårsferien slut. Det blev ikke til så mange film her fra værkstedet i den her uge, men det var heller ikke meningen, fordi jeg ville prøve for en gang skyld at holde ferie en hel uge uden at have alt for mange projekter kørende og have noget, der bare sådan skulle være færdigt. Det har faktisk været en helt dejlig lige at prøve det. Jeg kom lidt videre med løbehjulet her, som man kan se på de filmklip, som nu ligger inde på YouTube. Og jeg har faktisk også lavet lidt mere på den, som jeg så ikke har taget nogen film af. Men en anden ting, eller en ny ting, kan man sige, det er, at i eftermiddag, så vil jeg om ved min far og tage nogle mål på en redekasse, fordi jeg gav ham en redekasse julegave sidste år, tror jeg det var, så det må være dem, der var model 2014. Som han gerne vil have et par stykker af, lige med en til. Og nu når jeg så alligevel skal i gang med at lave de der redekasse til min far, så vil jeg nok prøve igen at lave en ny model, som så kommer til at være 2015 eller 2016 modellen af de der redekasser. Jeg snart vil have lavet mange forskellige. Men tak til jer, som har kigget med den her uge, og det var det.